Ja, alle en idiot kan jo se, at det her det er helt galt, men der er jo plads nok til, at man kan komme forbi. Eksemplerne står i kø. Det er en af de slemme, vil jeg sige. Eksempler på ulovlige parkeringer, som Lars Vitved har samlet på sin 6 km lange cykeltur til og fra arbejdet. Det er jo også en alternativ parkering. Jeg fortalte jo til rundt omkring på min arbejdsplads og til mine venner og familie og så videre, hvordan der ledes. Og de sagde, ja, er det så slemt? Så tænkte jeg, nu skal jeg sgu dokumentere det. På bare en uge har han fotograferet 14 uhensigtsmæssige parkeringer, farlige parkeringer. Så tænker jeg faktisk på, at det er mere slemt, end jeg selv troede. Den der er slem, det er lige her, vi står. Der skal man ud på kørebanen. Og jeg kan se de steder, hvor det er, altså hvor det er værst, det er som når det er her, hvor man laver en cykelsti, bare ved at lave en hvid linje, så inviterer det til, at man parkerer forkert eller parkerer ulovligt. Udfordringen, der går igen, er biler, som er parkeret halvt inde på fortov eller på cykelstier. I mange tilfælde ulovlige parkeringer. Og det vil være helt lovligt at parkere langs cykelstien, men det vælger man så ikke at gøre. Men det her, det er kun lige den vej, jeg har kørt på, og det er kun på en uge. Og det her, det er jo, jeg kunne have taget mange flere billeder, så det er måske 50 gange i løbet af en uge. Men worst case scenario, det må være et forfærdeligt uheld, et dødsfald for eksempel. Odense Kommune og Fyns Politi kan godt genkende problemerne. Parkeringerne er ofte kortvarige, og når politiet når frem, er synderen væk. Så det gælder om at tage dem på fersk gerning. Det er et problem visse steder omkring visse forretninger, måske der har lidt alternative leveringsformer, hvis vi skal kalde det. Altså hver eneste dag, så kører vores motorcykler og biler rundt og jagter jo forholdene på gader og stræder. I det omfang, de ser noget, der holder ulovligt eller står til far og ulempe, så vil de reagere på det. Generelt så vil jeg jo ønske, at vi skulle bruge færre ressourcer på, at folk, der ikke overholder reglerne, at de skal kontrolleres. Det vil sådan set være bedre for os alle sammen. Samme opfordring kommer fra Lars Vitved, som i øvrigt ikke er bange for at indrømme, at han også selv har prøvet at parkere ulovligt. Jeg er ikke heldig, hvad det angår. Det har jeg også gjort før i tiden, da jeg kørte meget bil. Og jeg har også tænkt, at jeg skader ikke nogen ved det her. Det er kun lige 30 sekunder eller sådan noget. Måske bliver det lidt mere og så videre. Men nu kan jeg jo se, at det laver nogle giftige episoder rundt omkring.